I denne her screencast vil vi gerne gennemgå forsøget om kemiske ligevægte. For kort at definere, hvad kemisk ligevægt er, så er det altså, når reaktionshastigheden, altså hvor hurtigt der dannes et produkt ud fra en række reaktanter, er den samme som når man omdanner produktet tilbage til reaktanterne. Så det vil altså sige, når der er kemisk ligevægt, vil reaktionen både kunne gå fra venstre mod højre, altså fra reaktant til produkt, og omvendt også altså fra højre mod venstre, fra produkt til reaktant. Når der er den her kemiske ligevægt, så vil der i stedet for en reaktionspil være det, der kaldes en harpunpil, som kan ses her på skærmen. Der er nogle forskellige essentielle faktorer, der er med til at påvirke den kemiske ligevægt. En af de her faktorer, det er stofmængdekoncentrationen, eller den aktuelle stofmængdekoncentration, og den er i sin essens vigtig, fordi at den bestemmer, hvilken retning reaktionen vil gå, om den vil gå mod højre, eller om den vil gå mod venstre. Som sagt før, så kan den her reaktion jo både gå mod højre og mod venstre. Og hvis for eksempel koncentrationen af reaktanter er højere end koncentrationen af produkt, så vil den kemiske ligevægt forskydes mod højre, og dermed lave mere produkt. Og hvis omvendt, altså at koncentrationen af produkt er højere end koncentrationen af reaktanter, så vil den kemiske ligevægt forskydes mod venstre, og der vil dermed produceres flere reaktanter. Reaktionen forskydes i virkeligheden for at opretholde eller at opnå en kemisk ligevægt, og altså holde koncentrationerne stabile over tid. Jeg går videre til at forklare om de andre faktorer, der er med til at påvirke ligevægten, så vil jeg gerne forklare lidt om ligevægtskonstanten. Ligevægtskonstanten betegnes med symbolet Kc, hvor C'et det står for aktuel stofmængdekoncentration. Ligevægtskonstanten kan regnes på, og det kan den altså ved at tage produktet og sætte det i koncentrationsgrader, og så sætte det i ande i tælleren i en brøk over reaktanterne gange sammen. Og ved ligevægt, så giver den her brøk altså ligevægtskonstanten Kc. Hvis der ikke er ligevægt, så kaldes den her brøk for Y. Faktisk så kaldes brøken altid for Y, men Y er kun lig med Kc, når der er ligevægt. Derefter vil jeg gerne gå videre til at forklare om en anden af disse faktorer, som er vigtigt, når man snakker om ligevægt. Og en af de her faktorer, det er temperatur. Og temperaturen er rigtig vigtig, fordi faktisk afhænger ligevægtskonstanten også af temperaturen. Altså det vil sige, at ligevægtskonstanten, som der beregnes Kc, den er altså kun aktuel eller gældende, når det er for en bestemt temperatur. Så ligevægten den findes altså for en bestemt temperatur. Herudover så kan temperaturen også være med til at forskyde ligevægten. Og det kan den altså, fordi at en reaktion enten kan være endotermisk, som absorberer varme, mens den også kan være eksotermisk og afgive varme. Så når det er, at man laver en ændring i temperaturen, så kan man lave en ændring i ligevægten ved at forskyde den enten mod højre eller mod venstre. Når man arbejder med kemisk ligevægt i et laboratorium, så kan man gå ind og lave det, der hedder et ydre indgreb. Henri Le Chatelier lavede det, der hedder Le Chateliers princip, som lyder, et ydre indgreb i ligevægtssystemet fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Det, der menes med det der princip, det er, at man ligesom kan være med til at forskyde den kemiske ligevægt. Og det kan man gøre på baggrund af for eksempel temperatur og koncentration. Når man gør det med koncentration, så kan man tilføje
reaktant eller noget af et produkt for at ændre på koncentrationen af dette. Og man kan ændre på temperaturen ved at opvarme eller nedkøle ens opløsning, som man har med at gøre, eller ens gas, som man har med at gøre, for at kunne forskyde ligevægten. Herudover så kan man også lave det, som hedder substitution. Substitution er i princippet bare, at man tilføjer, eller formålet ved substitution er jo egentlig bare at fjerne en reaktant, eller fjerne noget af et produkt, som så er med til at forskyde ligevægten, fordi man selvfølgelig også på en eller anden måde ændrer på koncentrationen. Og det gør man altså ved, at man tilføjer en anden reaktant, som kan reagere med enten produktet eller reaktanterne. Det vil oftest være reaktanterne, så man i virkeligheden ligesom fjerner noget af den her reaktant, som så er med til at forskyde ligevægten. Vi startede med at lave en stamopløsning, hvor vi brugte materialerne en konisk kolbe og kemikalierne 15 ml af 0,1 molar kaliumtiocyanat og 15 ml 0,1 molar jern 3 nitrat. Formålet med stamopløsningen var at lave en væske med kemisk ligevægt, hvor vi kunne ændre på en masse parametre, som så kunne have en effekt på selve ligevægten. Vi startede med at iføre os kittel og briller, og den person, som blandede væskerne sammen, iførte os handsker. Og så hældte vi ellers 15 ml 0,1 molar kaliumtiocyanat og 15 ml 0,1 molar jern 3 nitrat i en konisk kolbe. Og det reagerede næsten lige med det samme og fik en rødlig farve. Ved temperaturindgrebet brugte vi et reagensglas, et bæreglas og isvand og 10 ml af vores stamopløsning. Formålet med temperaturindgrebet var at se, om der ville ske en farveændring i væsken, hvis vi gjorde den koldere eller varmere, men vi valgte at gøre den koldere. Vi brugte en fuldpipette til at få 10 ml af stamvæsken over i et reagensglas. Vi stillede herefter reagensglasset ned i et bæreglas fyldt med isvand. Vores resultater skulle vise, at ligevægten i reaktionen blev forskudt mod højre, fordi det er en eksoterm væske, men vores resultater viste ikke noget. Herefter brugte vi koncentrationsindgrebet, og vores materiale det var, at vi havde 3 reagensglas, og vi brugte 30 ml af vores stamløsning, 10 ml i hver, og vi brugte 5 ml jernnitrat, 0,1 molar, vi brugte 5 ml kaliumtiocyanat, 0,1 molar, og vi brugte 5 ml ionbyttet vand. Og det vi så gjorde, var, at vi så hældte de 5 ml fra for eksempel jernnitrat over en af de 10 ml reagensglas med stamløsning, og det gjorde vi så også med det kaliumcyanat og ionbyttet vand. Formålet med det her, det er, at vi kan så, fordi vi i vores stamløsning, kan vi så se, hvornår at ligevægten går til venstre eller højre med et farveskift. Så når vi så hældte 5 ml jernnitrat ned i vores 10 ml stamløsning i reagensglasset, blev den mere lys, og det betød sådan, at vores ligevægt gik til venstre. Og når vi gjorde det med kaliumcyanat, hvor vi hældte 5 ml 0,1 molar kaliumtiocyanat i 10 ml stamløsning i reagensglasset, blev det mørkere, og dermed gik vores ligevægt til højre. Og tredje gang sidste gang her, så tog vi så 5 ml ionbyttet vand, hældte det i vores 10 ml stamløsning i reagensglasset, blev lysere, og dermed gik det til venstre. Og formålet var bare at se på, hvordan at man kan rykke ligevægten med koncentrationsændring. I substitutionsindgrebet brugte vi en spatel, og vi brugte et reagensglas, og af kemikalier så brugte vi 10 ml stammeløsning og en spatels spids ascorbinsyre, mere kendt som civismid. Formålet var, at vores ascorbinsyre ville binde sig og reagere med vores jernnitrat 3+, og vores produkt vil så være jernnitrat 2+, som ikke har denne her stærke farve, man kan se.
Og derfor blev den bare næsten helt gennemsigtig, efter du rettet rundt, så alt noget reagerer. Og vores fremmedsmål var selvfølgelig bare at have vores ascorbinsyre ned i de 10 ml stamopløsning i reagensklasser. Og som du kan se på billedet, så er resultatet af, at det bør helt gennemsigtigt, og vores teori var rigtigt.